Den kan han da sige, han var den første i Danmark, der første dommer. Måske. Oh, det er til Francis, kæmpe chance! Og det lægger han selvfølgelig i kassen! Ja. Han er målfaren i øjeblikket. Abu Francis. Højt pres her. Drejer der smider den lige ind i foden af Kofod, og så i Silkeborg, der også lavet den der. Drejer. Mulighed her for Midtjylland. Drejer kommer forbi. Drejer. Lang hjørne måske. Drejer. Det kommer det her. Anders Drejer. Det er fremragende lagt ind. Der kan spilleren. Hvor er det klasse. Venstre eller højre. Det bliver venstre med Rygaard. Men meget præcision. Men det skal altså også være klar og åben lys, ja, ja, før de kommer ind. Men i princippet kan de løbe ned og score nu i Nordsjælland, og så bliver det taget fra dem. Kan det og det er meget godt mål! Det er det vildeste mål! Han laver Francis! Det er, jamen, det er jo et af sæsonens allerbedste mål, vi ser her. Lige nu er jeg i gang med at kigge mulig strafspark igennem. Det kan også være, at de har set igennem, og den er passeret. Det er næsten synd, hvis den bliver annulleret, den her. Ej, men det er så vildt, det mål. Vi kan så også, mens vi ser slåen her, vi kan se alle Midtjyllandsspillere kigger over mod dommer Sundberg. Fordi selvfølgelig skal målet kigges hjem, det skal det jo. Men også situationen, der var før, ja, med Krejf. Ja. Det er jo mange der. Ind til Rygaard, lægger han til rette til Abu Francis. Lidt dårlig første berøring. Fræse, lang hjørne, og det er så et kort hjørne igen af Fræse. Det er jo fantastisk spark ind, og der må vi sige lidt her. Mikkel Andersen, de fleste tror ikke kunne se undertegnet, han rørte lang hjørne, men... Det er mange, der får den her, det flade indlæg på Rygaard, der lægger den af. Altså, det de spiller bare rundt om FC Midtjylland. Og var det langt frem Midtjylland også, ikke? Og så hvor alle tror, den går i lang hjørne, som du også fik sagt, ja, så snyder han altså os alle sammen, og Mikkel Andersen også direkte op i kort kryds. Ej, hvor er det smukt mål for Frese her. Men også helt opspil, altså. Jeg skal love for spilleglæden til deres max nærmest. Okay, hvad er det her? Der er ikke offside i første omgang. Mulighed Kamaldin, lad mig se Kamaldin, og han skal se skallen af Kamaldin på alle parametre. Tredje sæsonmål. Lade to. Flot kamp, de spiller. Det modsatte, ja, må jeg så. Og vi kan bare sige, at det her, det åbner bare op for andre tophold i ligaen. Sådan en flot kamp af FC Nordsjælland. Vinder 4-1 over FC Midtjylland. De danske mestre, der absolut ikke får en god generalprøve forud for tirsdagens Champions League-kamp mod Ajax. Men vi er jo slet ikke færdige her. I farer masser af reaktioner.